Det er derude er på besøg ved Julius. Julius, er du hjemme? Søren Ryge. Søren Ryge. Goddag, Julius. Ja, Søren Ryge. Goddag, Søren Ryge. Her bor du dejligt. Det var da. Velkommen til. Jamen altså. Jeg skal høre om dit fine landbrug. Passer du dit landbrug selv? Ja. Jeg passer det hele selv, og Hanne hun passer haven, og det hjælper jeg lidt med. Ellers så passer jeg det hele selv. Jeg har maskiner til det hele, og går og passer Laver det. du alle ting selv? Ej, det skal du ikke lige filme, det der. Er det håndværk? Er det en reklamation? Ej, men jeg kunne lige spare lidt penge der, så jeg kan det vist ret mål. Det er altså svært at se ud til, det kan jeg godt sige dig. At du skal beregne både den ene og den anden vej. Nå, vi skal om og se have. Det her det er jo gammel carport, og vi har fået plantet det her foran. Og det er jo min kone. Hanne, det er jo Hanne, der gør det. Og her har vi så lavet sådan en lille sten, bed, dyse-agtigt noget. Ja, det er søstenen. Nej, den der skal vi nok ikke, den skal du ikke lige filme. Den der, det er danefæ, altså der står jo, jeg kan faktisk ikke engang se, hvad der står på. Det er nok bedre, at vi lige klipper det ud. Jeg stiller mig lige foran sådan her. Vi har det her, og så om til haven, og så vores lille flagstang. Ja, den er jo væltet og knækket. Den er rigtig fin, Willy. Det er rigtig fint. Så I kommer om til noget, Willy også selv har lavet. Jamen her har vi jo noget, vores lille have med vandfald. Vi har fået lavet, nu er det selvfølgelig lige stoppet nu her, fordi det er ved at være vinter, jeg har taget vandet af. Men det lå ned i sådan en balje dernede, det er sådan en gammel drikketru, vi har fundet. Og så har vi fået lavet sådan en sten her, hvor vandet kommer op, og det kommer bare op midt af stenen der. Man kan slet ikke se, hvor vandet kommer fra. Men det er jo egne produkter. Hvad har du af dyr, Willy? Jamen altså, ude på alle mine marker, nogle af mine marker her, der har jeg jo høns gående. Og så har jeg jo vores fægræ. Jamen, det er så fantastisk. Det er så fantastisk herude på landet. Altså, og vi har fået lavet her, så vi kan sidde her og have bålfade, og børnebørnene, de elsker jo at gå her og gå og lege herude. Jamen, det er fantastisk. Velkommen herude på den her side af ejendommen. Og der kan du se alle mine marker jo. Du kigger ud over, og det er endnu et tydeligt eksempel på de møgkonsulenter. Prøv lige at se, hvordan det der det står. Og der er jo afstand, der er ikke blevet så på, og jeg kan ikke simpelthen ikke arme med. Hvad er det, der ligger der, Willy? Hvad? Jeg kan ikke høre noget, fordi møgvindmøller. Hvad er det, der ligger der? Nå. Jamen, det er Hanne, der har den der idé med, at når de er ude og gå med børnebørn, og så er nogle af dem, der synes, de kan ikke lige holde sig, de kommer hjem med at tisse, så har hun en idé om, de kan tisse i flasken her. Jeg ved ikke, hvor hun har det fra. Som du kan se, så går vi herop. Du skal lige passe lidt på. Det er ikke lige blevet alt for jævn. Men hvad var det, du sagde? Jeg kan simpelthen ikke høre noget på de skide vindmøller der. Ved du hvad, de larmer, og fugle de er væk, og der er ingen dyr her. Og det garanterer dig, det er skyld, at det er blevet tåge. Hvorfor har du da vindmøller, Willy? Hvad? Hvorfor har du vindmøller? Jamen, jeg giver ikke noget af de vindmøller der. Jeg hader de vindmøller. Jeg skal ikke have vindmøller ind på mit matrikel, det kan jeg sige dig. Har du selv lavet alle sprøjtespor her? Ja, der er lige lidt sprøjtespor her. Det er faktisk lidt sprøjtespor for hver. Det var lige en fejl, men det var fordi, at de der nymodens maskiner der, du ved, man kan jo så både forlands og baglands med dem. Og så gik det lige lidt galt der på grund af de der skide vindmøller der. Du skal aldrig høre konsulenter. Aldrig nogensinde høre konsulenter. De får nye idéer hele tiden, og så informerer de ikke ordentligt. Og i år vi har mistet så meget på grund af de skide konsulenter. Jeg havde de konsulenter. Jeg gider ikke at være herude, jeg kan ikke være her for den larm, de er et skide vindmøller. Nu skal du passe på. Julius, hvor er du blevet af? Julius! Jeg er herinde. Hvad laver du, Julius? Jamen det her, det er det, der gør, at jeg er så godt i form. Jeg træner jo hen hver dag. Ja, du kan jo se, hvad du kan gøre. Altså, her hænger jeg i rør hver dag. Er det alle dine maskiner, der står her? Det er min maskinpark.
Og det her, vi holder Sankt Hans fast inden, og børnebørn spiller volley. Men det er bare så. Det er en dejlig volleyballbane, du har. Det her, det spiller.